Hej og velkommen til dette her en tegning, hvor Katja er ved at tegne min bog. Jeg hedder Sanne Østergaard Nissen, og jeg har skrevet bogen Skønheden i det uperfekte. Hvordan vi slipper fri af tidens perfekthedskultur. Bogen den handler om perfekthedskultur og deraf afledt perfektionisme. For det, som vi kan se inden for forskningen inden for perfektionisme, det er, at inden for de sidste 20-30 år, der er der sket en stigning i perfektionisme. Og presset på det her med, at man skal være perfekt. Være perfekt for at klog nok, smuk nok, sjov nok, spændende nok, succesfuld nok, eftertragtet nok. Så der er simpelthen sket en stigning i alt det her med at skulle være på en specifik måde. Der er særligt sådan 3 dimensioner af perfektionisme, som man inden for forskningen måler på. Og de 3 dimensioner, det er socialt orienteret perfektionisme, og det er selvorienteret perfektionisme, og det er andreorienteret perfektionisme. Den dimension, der er steget allermest, det er den, der hedder socialt tilskrevet eller socialt orienteret perfektionisme. Det er den perfektionisme, hvor man oplever, at andre mennesker har enormt høje krav og forventninger til en. Det kan være forældre, det kan være skolen, der har høje krav. Det kan være, at man synes, man skal performe og ligesom vise et perfekt billede af sig selv på sociale medier. Det er altså alle de her krav og forventninger og standarder, man føler, der kommer udefra, og som kommer ind og ligesom påvirker, hvordan man synes, man skal være. Så det er den ene dimension af perfektionisme. Socialt tilskrevet eller socialt orienteret perfektionisme er steget med 33% over de sidste godt 30 år. Så har vi den, der hedder en selvorienteret perfektionisme. Og selvorienteret perfektionisme, det er der, hvor man stiller meget høje krav og forventninger til sig selv. Så det er altså der, hvor man for eksempel ser det hos sportsudøvere, der tænker, jamen jeg vil rigtig gerne vinde denne her konkurrence, og så knokler jeg virkelig hårdt for at nå det her mål. Den type af perfektionisme er steget med godt og vel 10% over de sidste godt 30 år. Så har vi den andre orienterede perfektionisme. Og det er den perfektionisme, hvor man har meget høje krav og forventninger til andre. Så det er altså der, hvor man går ind og i forhold til andre og siger, du skal også være på en bestemt måde, for ellers så bliver jeg irriteret på dig, og så lever du ikke op til mine forventninger. Det kan være i parforholdet, det kan være i forhold til medstuderende, som vi ofte ser det på de videregående uddannelser, at man siger, okay, jeg gider ikke være i gruppen med dig, fordi du leverer ikke det her resultat, som jeg gerne vil have det, så derfor så laver jeg bare tingene selv. Så det er altså der, hvor man lidt skyder skarpt imod andre. Den type af perfektionisme, den er steget med 16%. Og så tænker du måske derude, jamen hvad er egentlig problemet med, at der er sket en stigning i perfektionisme inden for de sidste 30 år? Og det er, at perfektionisme, kan man sige, i en kortere periode kan måske være meget sundt, og det kan også blive en drivkraft til, at man når nogle bestemte mål, og man sætter sig nogle mål, og det kan være sådan en form for motivation til også at nå de her ting. Men problemet med perfektionisme er, at ofte får man sat nogle krav og mål og forventninger til sig selv, som måske er fuldstændig urealiserbare, som man helt giver op på vejen. Og måske også forhindrer sig selv i overhovedet at prøve at komme i mål med de her ting, fordi målet er så stort. Altså at man tænker, jamen jeg gider ikke aflevere denne her opgave, hvis ikke jeg får 12.
for så bliver det bare alligevel ikke godt nok. Tidens perfekthedskultur, altså det her pres om, at man skal være perfekt og have en perfekt facade og være på en eller anden bestemt måde for at være god nok. Den bliver vi simpelthen nødt til at gøre op med. For det, som man også kan se i forhold til perfektionisme, det er, at der følger en masse lidelser med. Og det kan være for eksempel stress, angst, depression, spiseforstyrrelser, OCD, selvskade og selvmordstanker. For hvis man aldrig formår at kunne leve op til det, man tror andre forventer af en, eller det, man forventer af sig selv, er det så overhovedet det værd? Det er særligt denne her social tilskrevet perfektionisme, som er sat i forbindelse med de her aldrig god nok lidelser, som jeg kalder det. Vejen ud af perfektionisme er mangesidig. Og igennem mit sådan forskningsprojekt har jeg da også fundet ud af, at der er ikke sådan en mirakelkur til at komme ud af perfektionisme. Perfektionisme opstår i relationer oftest, fordi hvad er det andre forventer af os, og hvad er det vi tror, at vi skal leve op til. Det er typisk på grund af, at der er nogle andre, der er i spil. Men på en rejse til Japan for godt og vel et år siden, hvor jeg selv havde været igennem en meget turbulent tid, støder jeg på denne her kunstform, der hedder kintsugi. Og kintsugi handler om, at man reparerer en vase eller en kop ved simpelthen at lime koppen sammen og male de her revner eller brud, der er i den her kop eller vase, op med sådan guld markeringer. Så i virkeligheden så hylder man skønheden i den knuste vase eller den ødelagte vase, og man hylder dermed også, kan man sige, historien. Jeg stødte allerførste gang på det her med kintsugi og vasen, der er gået i stykker, men som repareres igen, på en konference i positiv psykologi. Og der siger en forsker noget ret væsentligt. Han siger, if we fear death, we naturally have a fear of life. Altså hvis vi frygter, at vi på et eller andet tidspunkt jo ikke skal være her mere, så frygter vi i virkeligheden også livet. Og i virkeligheden er det jo grundessensen i perfektionisme. Man forsøger at kontrollere, man forsøger at hele tiden skulle leve op til nogle krav og forventninger, men ofte tør man ikke tage nogen chancer og eksperimentere og prøve, fordi man er bange for, at man så ikke lever op til tingene, som de er. Så da jeg var i Japan, så tænkte jeg, at jeg skal simpelthen prøve denne her kunstform. Jeg havde mistet min mor, og følte mig egentlig selv lidt slået itu som den vase, som Katja så fint tegner. Da jeg så er inde ved de her to lærere, som underviste mig denne her dag i kintsugi, så fortæller de mig først og fremmest om, hvad kintsugi og hvad det egentlig kommer fra. Men så siger de, at bagvedliggende, der er der sådan en livsanskuelse eller en livsfilosofi, som hedder wabi-sabi. Direkte oversat, der betyder wabi-sabi skønheden i det uperfekte. Med wabi-sabi, der ved man godt, at livet ikke er perfekt. For alt, hvad der er perfekt, er i virkeligheden dødt. Og vi er mennesker, der er i live, og vi er foranderlige, vi er ufuldkomne. Vi er jo hele tiden i proces. Så man hylder den historie, der lever, ligesom i denne her vase, kintsugi-vase, så hylder man historien, der rent faktisk er i live. Derfor så virkede det lige pludselig bare så meningsfyldt, da jeg sad på det her kursus i kintsugi, at jeg netop lige der skulle støde på denne her japanske filosofi, og hvad det egentlig er, at vi kan lære af den.
Så i bogen Skønheden i det uperfekte, der nævner jeg 12 bud, som er underbygget af viden og forskning fra den positive psykologi, om hvordan vi egentlig kan komme godt igennem, eller hvordan vi egentlig slipper fri af denne her perfekthedskultur, og også de her perfektionistiske tanke- og handlemønstre, som perfektionismen kan føre med sig, så man aldrig føler sig god nok. Det handler punkt 1 om, at vi finder ud af, at perfekt er defekt. I virkeligheden så er der jo aldrig noget, der er perfekt, og i virkeligheden er der jo aldrig noget, der er fuldkommen defekt. I hvert fald ikke, når man taler om menneskeliv. Vi er hele tiden i bevægelse. Bud nummer 2, det handler om, at vi skal være rigtig gode til at eje vores forventninger. Vi skal være gode til at tale sammen om, hvad forventer vi af hinanden. For vi kan ikke springe ind i hinandens hoveder, og vi kan ikke tankelæse. Bud nummer 3, det er relationer af rigdom. Vi ved noget af det, som er allervigtigst for vores trivsel, det er, at vi har gode og sunde og nærende relationer. Men vi ved også, at ensomheden er stigende, særligt blandt vores unge mennesker. Vores unge mennesker kan være bange for at vise, hvem de er, og hvem de sådan ægte er. Det er sådan en hovedudfordring for os mennesker. Hvad nu, hvis de andre ikke vil kunne lide den, jeg i virkeligheden er, hvis de virkelig vidste, hvem jeg var? Men at ture tage denne her maske af og være ægte, at ture vise de her sprækker og brud, som vi alle sammen har i vores vaser. Så relationer er rigdom, og det styrker vores relationer, når vi tør vise, hvem vi er. Bud nummer 4, det er, at fokus, det skaber hokus pokus. Og med det, der er det, at vi kan rent faktisk træne os selv i at have et mere positivt fokus. Hvad er det, vi gerne vil have fokus på? Er det vores gode relationer, eller er det alle bekymringerne om, hvad der kan gå galt? Vi har allerbedst af at fokusere på ting uden for os selv. For meget fokus ind i os selv kan faktisk også føre til mistrivsel. Bud nummer 5 er, at emotioner, det er lykke eller ulykke. Og i virkeligheden kan man sige, at vi er på mange måder følelsesmennesker, men vores følelser ejer os ikke. Vi ejer vores følelser. Og vi skal huske på, at hvis vi har haft en diskussion med nogen om morgenen, så skal vi lade være med at lade det farve hele vores dag. Fordi følelser er designet til at være flygtige. Så det er vigtigt, at vi kan sige, okay, det var en træls oplevelse, jeg havde i morges. Nu må jeg gå til den nye situation, jeg nu er i, med et åbent sind. Ja, jeg ved også godt, at det er nemmere sagt end gjort. Så er bud nummer 6, det er at coach den indre selvkritiker. Og det er, at vi skal blive rigtig bevidste om, hvad det egentlig er, vi går og fortæller os selv. Og går og har af historier inde i vores hoveder. Og udfordrer vores tanker. Særligt det, som jeg kalder vores spadetanker. For det handler om at kunne træne tankerne til tiden, som er bud nummer 7, og udvise omsorg over for sig selv. Særligt når man har det svært, og særligt når i situationer, hvor at vi kan mistrives. Så virkelig sørge for at have en venlig stemme. Tal til sig selv, som man var sin egen bedste ven eller veninde. Så har vi 8, det er at minde hinanden om nærvær. Når vi er sammen, og vi er mindfulde, altså fuldt ud til stede med hinanden, så har vi det bedre, og vi kan også give os hen til meningsfulde samtaler og meningsfuldt samvær. Så har vi bud nummer 9, og det er et idealer giver kvaler. At vi skal være bevidste om, hvilke idealer vi har for os selv og for hinanden. Og hvad det er for kulturelle idealer, vi lader os påvirke af. Og bud nummer 10, det er, at du ikke er en historie endnu. Og det er meget forbundet til denne her
vase. Vi er jo vaser, der hele tiden brydes og får skrammer og flækker og ar. Men vi er ikke en historie endnu, for vi er stadig levende væsener. Bud nummer 11 er disrupt, eller vi er fucked. Og det er, at vi skal være gode til at eksperimentere. Perfektionisme, at ville have et perfekt billede af ens liv, og at skulle altid gøre tingene perfekt på en bestemt måde, og se ud på en bestemt måde. Det gør i virkeligheden, at det skaber flere problemer, end det egentlig gavner. Og det hæmmer faktisk vores kreativitet, at vi bliver alt for perfektionistiske. Og nummer 12, det handler om, at vi skal styrke hinanden. Og når vi har fokus på vores egne styrker og hinandens styrker, så er det, at vi blomstrer. Så vær gode til at se styrkerne i hinanden, men også være gode til at se styrkerne i os selv. For en ting, der er meget forbundet med perfektionisme, det er det, man kalder for bedragersyndrom eller imposter syndrome. Det er det her med, at man tror, at man sådan ikke føler helt igen, at man er god nok, og man tænker, at hvis andre synes, jeg klarer det her godt, så er det bare fordi, at de i virkeligheden ikke kan se, at jeg overhovedet ikke kan finde ud af noget som helst. Så vær opmærksom på at se sine egne styrker, frem for at have fokus på de fejl og mangler, man har. Og så vil jeg gerne slutte denne her video med at læse et lille digt op fra bogen. Fordi bogen er en samudviklingsbog, og i virkeligheden handler det om, at vi kan udvikle os allerbedst sammen med andre. Når vi udvikler os selv, så er det i virkeligheden allerbedst at gøre i samarbejde med andre. Digtet det hedder Unikke sammen. Ærgerligt, når nogen tror, de kun er bedst alene, har vanskeligt ved at samarbejde og med andre at forene. Det individuelle hyldes stort, men et talent kan være kort, hvis ikke det er andre forstås. Vil alt det tænkelige og ønskelige svært opnås, fordi unikke er vi hver især, men sammen er vi meget mere. Og vi er allerskønnest sammen. Tak fordi at du lyttede med og så med. Og tak til Katja for at lytte med sin pen. Hej.